Hvorfor er der nogle mennesker, der ikke respekterer politiet? Måske de er lidt frustrerede, eller har måske lært fra det var unge, at politiet behøver ikke. Men det er jo meget, meget få, det gør det. Altså. Er det tit, du er nødt til at kalde assistance, når det er unge, du har noget at gøre med? Nej, det er meget, meget sjældent. Altså nu kan jeg kun snakke om Odsherred, hvor jeg sidder. Ja. Og Odsherred er jo en meget stille kommune. Det er selvfølgelig lidt anderledes, hvis man arbejder i København, eller i Holbæk, eller i Roskilde. Ikke? Men i Odsherred har jeg ikke, mens jeg har været her, har jeg ikke haft behov for at kalde assistance. Hvorfor valgte du at blive politibetjent? Ja, det kan faktisk godt lyde lidt mærkeligt, men det var faktisk fordi, jeg gik arbejdsløs. Det er så også 41 år siden. Ja, jeg har været politimand i over 41 år. Så, men dengang der valgte jeg det, fordi at selvfølgelig kunne det sikkert også være spændende, men det var ikke sådan en drøm om at blive politibetjent. Hvad er det mest udfordrende ved dit arbejde? Det mest udfordrende, det er folk, der er psykisk syge. Hvordan trænes politibetjente i at håndtere stress og traumatiske hændelser? Man bliver undervist i, hvordan man kan håndtere, når man er ude i den. Men man ved jo ikke, hvordan man reagerer, når man er ude i den. Altså alvorlige uheld. Det kan være med døde mennesker, eller med alt muligt andet, som godt kan være lidt voldsomt for almindelige mennesker. Altså jeg har jo ikke de store problemer med det, fordi jeg har prøvet det i så mange år. Men man bliver undervist på det på skolen, og så når man så kommer ud i det, så har vi så en ordning i politiet, at hvis man er ude til, lad os sige et færdselsuheld, hvor der er døde, måske flere døde, eller hvor man har set nogle personer, der kommer alvorligt til skade, så mødes man bagefter sammen med en psykolog. Det gør man bare automatisk. Så holder man det, der hedder en psykologisk debriefing. Det gør altså alle, der har været ude på området, har haft noget med sagen at gøre, mødes måske dagen efter, eller 2 dage efter, på en eller anden politistation, og så sidder man rundt, og så snakker man om, hvad der er sket. Ja. Og det vil sige, det er jo meget banalt, men det er faktisk godt. Okay. Og lige få vendt. Det kan godt være nogen, der sidder og tænker, ej, hvorfor gjorde han sådan, og hvorfor gjorde han sådan? Så får man lige sagt igennem, og så har vi jo selvfølgelig muligheden, hvis der sker et eller andet, man ikke kan sove om natten bagefter, så har vi en psykologtjeneste inden for politiet. Ja. Så man kan ringe til, og så kommer man til med det samme. Ikke? Okay, ja. Så man kan blive hjulpet. Okay, super. Yes. Ja.